Frem med krydstråden. Nu kan vi ud. Der står de og vifter med den lidt herovre. Det var over i afdelingen for små måleenheder. Det var på en millimeter. Det er hun ikke vant til. Hun nåede under 20 tommer ad gangen, siger den. Mindst. Ej, hun er ret. Ja, det tror jeg også. Kan vi prøve at gøre det op? Kom så! Ja, man bliver ved indtil der er ingen, der rører eller hvad? Ja, det tror jeg. Kom igen! Ned og læg på armen! Jeg kan også lide. Jeg kan blive på græsset.